Test. Alt med mig, det er fordi, jeg har købt noget i byen i normal. Vi starter med en lækker boba tea. Tester. Den smager rigtig godt. Og det her. Så fik jeg lige sådan en boble. Så køber til at teste næste ting. På grund af, at den ikke åbner, så kan vi tage op i den. Nicoline har købt den her japanske drik, men hun kan simpelthen ikke åbne den, og det kan jeg faktisk heller ikke. Og det er ikke sådan en, man skal proppe ned, fordi det er lavet glas. Så vi tester de andre ting, og så bagefter går vi ned og bytter den. Så hun købte den her, og de her to. Ja. Hun tror simpelthen, at jeg tager noget. 10 ud af 10, okay? Det smager surt blåbær. Okay, næste ting. Fløjteslikkepind. Og nu skal jeg simpelthen lige smage en boba tea igen, for det er den er god. Og så er det faktisk meget smart. Sura. Så der. Ja, Det er sådan, at man tænker, gør det her, og så kan man åbne den. Jeg prøver at få en boble op, så prøver jeg at skyde den. Fik 2. Hvor man kan se det. Der er den inde i. Prøv at se, når jeg sprøjter den. Så kommer der vand ud af. Den kan man bare. Subscribe og like for en part 2.